Hvad er en normalvektor? En normalvektor er en vektor, der er normal til noget andet, altså vinkelret på noget andet. Så hvis jeg har en vektor her A, så vil det her være en normalvektor. Hvis der her er 90 grader, en anden normalvektor vil være en, der gik i den anden retning, en 2, så frem der her er 90 grader. Så vi kan se fra definitionen af begrebet tværvektor og normalvektor, at en tværvektor faktisk også er en normalvektor. Det er bare en ganske særlig normalvektor, hvor længden er den samme. Så tværvektoren har samme længde som vektoren A selv, men den er drejet 90 grader i positiv ungdomsretning. En normalvektor, som ikke er en tværvektor, behøver ikke være drejet 90 grader i positiv ungdomsretning, den skal bare være vinklet på vektor A.